I forbindelse med SOD-projektet Mars One har vi valgt at dokumentere vores teknologiprojekt og herved gøre rede for vores teknologiske overvejelser, såsom matematisk modellering, mindmapping, videnskabelige metoder og udvikling, men også hvordan vi har anvendt de forskellige studiekompetencer. Projektet som helhed er udelukkende opbygget og gennemført på baggrund af teorien fra studieområdet. I dette projektarbejde er grupperne blevet sammensat efter bæltetesten. I vores gruppe er Jonas analysator og afslutter, Sebastian er kontaktskaber og organisator, Tobias er organisator og koordinator, og Christine er organisator og analysator. Hvilket vil sige, at vi mangler en formidler, en opstarter og en idémand. Så vores idéfase gik ikke så hurtigt, som den kunne have gået, men da vi først havde fundet og bestemt os for en idé og problem, så gik det faktisk okay, og vi var rigtig gode til at få organiseret os og få gjort det, vi skulle, og finde på nye ting. Ja, her ser vi så vores brainstorm, som vi har lavet i starten af forløbet. Og der har vi så skrevet en masse punkter ned af forskellige idéer, og det kan man så anse for at være vores idégenerering her. Og der har vi så valgt at tage udgangspunkt i den her idé her, og så udvikle et produkt, som har noget med det her at gøre. Og der står så opbevaring af energi. Yes, som Tobias har nævnt i vores idégenerering, der tog vi udgangspunkt i oplagring af energi. Og derfor er vores problemstilling, at solcellerne på Mars, de kan ikke levere strøm, når sandstormene på måske 14 dage, de buller ind over solcellerne. Så derfor har vi fundet på en erstatning til det. Og det hedder en brændselscelle. Og den kan enten have to funktioner. Først så kan man tilsætte strøm og vand, og så kan den spalte vandet til brint af ilt, ligesom en elektrolyse. Dernæst så kan den via brint af ilt give os vand og strøm. Så når solcellerne virker på Mars, så kan vi lade den her funktion ske, og så har vi oplaget energi i form af brint af ilt. Så når solcellerne er defekt på grund af sandstorm, så kan vi gå over i funktion 2, og så kan vi få strøm, på grund af at vi har energien i form af brint af ilt. Og for lige hurtigt vise, hvordan sådan en brændscelle den virker, så kan vi lige det der sker, det her det er funktion 2, hvordan vi får strøm. Det er, at brinten kommer ind her, bliver spaltet i det, der hedder en anode til H+. Og så er der 2 elektroner, der går herop, og i deres vandring, der er det strøm. Det giver strøm. Og den anden side, der er det ilt, der kommer ind, og bliver også spaltet ved en katode. Og når ilt bliver spaltet og får en elektron på sig, så modtager den, så går det sammen på plussen og bliver til vand. Så det er den måde, at en brændselscelle virker. Som Jonas sagde om funktion 1, så skulle der elektricitet til, for at man kunne spalte et vandmolekyl. Og den her elektricitet, den har vi tænkt os at få fra solpaneler op på Mars. Men for at kunne udregne, hvor meget elektricitet man får ud af dem, eller hvor stor en effekt de har, så skal man vide noget om solareffekten. Og solareffekten, det er simpelthen den effekt, man får ud af, at solen skinner ned på 1 kvadratmeter solpanel. Ja. Og den er defineret ved effekt per areal, og den er normalvis givet i watt per kvadratmeter, og man måler den i 1 minut. Vi har lavet et forsøg, hvor vi fandt nyttevirkningen af en solcelle, for at kunne sammenligne det med dens nyttevirkning op på Mars. Og det gjorde vi simpelthen ved at tage de her 3 apparaturer her med udenfor. Det var en solcelle, noget modstand, det var sådan en justerbar ohm modstand, og så et multimeter. Og ved hjælp af det her, så ved hjælp af at justere på ohmen, så kunne vi finde en makseffekt på den her solcelle her. Og den lå ved ca. 40 ohm og var på 51,3 watt. Og ud fra den her effekt her, der kunne vi så finde effekten per kvadratmeter, som så er solareffekten. Og derefter så kunne vi så sammenligne det med tabelværdien for jordens solareffekt. Og det gjorde vi så ved at sige solareffekten ved den her, divideret med solareffekten for jordens tabelværdi. Og der fik vi så de her 33,36%. Og på den måde kunne vi så finde ud af, hvor meget vi kunne få ud af den her op på Mars.
Og det gjorde vi så ved at gange den med solareffekten, eller Mars solareffekt. Det vil sige, de her 3% her gange Mars solareffekt gav, hvor meget vi kunne få ud af den her på Mars. Yes, som Tobias han lige har forklaret, så fandt han nyttevirkningen af vores solcelle, og hvilken effekt den kunne give os på Mars. Så ved jeg kunne finde nyttevirkningen af vores brændselscelle, men vi kunne have et tal for den effekt, vi kan putte ind i vores brændselscelle, og den effekt, vi ender ud med. Så derfor finder vi nyttevirkningen af vores brændselscelle. Og det gjorde vi med følgende apparatur. Vi havde en strømforsyning, som vi satte til en brændselscelle, som fungerer som et elektrolyseapparat ved at det spalter vand. Den vand, den blev ført over i en legetøjsbil, hvor der sad en brændselscelle indeni, som gjorde den funktion ved at den kunne tage brint og ilt, som den fik naturligt, fordi vi var i luft, sad med luft omkring os. Og så kunne den tage brint og ilt og levere strøm. Og den effekt, den målte vi så med en multimeter, ved at først måle spænding og derefter strømstyrke. Og som bekendt, så er effekten strømstyrken gange spænding. Så vi noterede den effekt, vi puttede ind i vores brændselscelle, hvor den spaltede vandet, og det fik vi til en effekt på 2,60 watt. Herefter så noterede vi den effekt, som vores brændselscelles motor kunne levere, og det blev herover 0,59 watt. Og der ved vi, at nyttevirkningen det er en nyttedel med helt total, så derfor vores effekt ved vores sluteffekt delt med vores starteffekt. Og det giver altså en nyttevirkning på 22,82%. Nu kan vi med kendskab til vores solcelles nyttevirkning og vores brændselscelles nyttevirkning finde ud af det hele forsøget har drejet sig om. Nemlig hvor stor en effekt vi ender ud med i forhold til den vi starter med. Som Tobias han beregnede, så med den bestemte nyttevirkning på solcellen, det vil give os 194,37 watt op på Mars, som vi kan levere til vores brændselscelle i dens funktion 1, hvor den spalter vandet til brint og ilt. Den her brint og ilt, den bliver ført ind i brændselscelle som i dens funktion 2, hvor den leverer strøm og vand. Der kan den give os 44,36 watt, fordi vi ved, at dens nyttevirkning er 22,82%. Så det her det er det endelige resultat for vores forsøg, kan man sige. Det skal dog tilføjes, at man kan få brændselsceller med noget højere effektivitetsgrad, helt op til 70%, hvilket vil give et mere positivt lys på vores resultat. Som konklusion på procesforløbet er ligeledes vores problemstilling kan fastslå, at vi som en gruppe studerende har forsøgt til en vis grad at finde alternative metoder, hvorved vi kan oplære at producere energi. Udfaldet af vores projekt er først og fremmest at forsøge at løse problemer med de lange sandstorm og mørketider på Mars. Ideen er især speciel ved det faktum, at udvinding af energien kan foregå blot på baggrund af et lyskilde og noget vand, hvor derefter kan udvinde og oplade energi, når det passer ind helt uden energimæssige omkostninger. Billedet illustrerer vores vision af projektet på Mars. Induktiv metode er en videnskabelig arbejdsmetode, som ofte er udgangspunktet for vores arbejde i et naturvidenskabeligt fag, apotekes, og kan til en vis grænse sammenlignes og perspektiveres ind over vores arbejde i dette SO-forløb. Modellen er opbygget på denne måde. Man starter med at udforme en problemstilling, det vil sige et problem, der kan løses. Derefter forsøger man at opstille en hypotese, som er et forsøg på en besvarelse af dette problem. Med denne hypotese har man til formål at be- eller afkræfte en forsøgsrække. Her ser vi et eksempel fra et forsøg i kemi. Man kan starte med at sætte en problemstilling, der hedder, hvorfor smager citronen mere surt, end appelsin gør? Derefter sætter man sig selv den hypotese, som siger for eksempel, grunden til, at citronen smager mere surt end appelsiner er, fordi citronens saft har en større koncentration af citronsyre, end appelsinen har. Derefter bestemmer man en metode, hvorpå man kan be- eller afkræfte sin hypotese, og der har vi så valgt at bruge en syre-base-træning ved hjælp eller med kendt base. Og så går man så i laboratoriet og tester sin hypotese. Derefter behandles forsøgsresultaterne, og hypotesen be- eller afkræftes. I dette tilfælde blev den så bekræftet. Det vil sige, vores hypotese passede. Før sommerferien lavede vi et forsøg i matematik, hvor formålet var at tælle gærcellers vækst. Vi havde nogle gærceller i en væske, som vi talte en gang i timen. Vi brugte et bestemt slags glas med små påtegnede firkanter under den.
mikroskop, så gærcellerne var nemmere at tælle. Vi talte så gærcellerne i et bestemt antal firkanter en gang i timen, og ud fra vores resultater kunne vi så ved hjælp af matematisk modellering sætte en eksponentiel funktion op på, hvordan gærcellerne voksede i antal, og så eventuelt regne på, hvordan gærcellernes vækst fortsætter. Derefter skulle vi så afgrænse vores funktion, så den blev mere præcis, da gærceller ikke fortsætter med at vokse med den fart, som vores funktion viser, at den vil. Til dette kan man gøre brug af en logistisk funktion. Denne funktion har en eksponentielt stigende fase, hvorefter stigningen stopper, eksempelvis når gærcellerne ikke formerer sig mere. Dette er en væsentlig aspekt at inkludere, når man arbejder med matematisk modellering, da man viser sin forståelse af, hvornår man kan bruge den ene funktion til at beskrive udvikling, og hvornår man skal afgrænse sin funktion.